Det er blevet langfredag og klokken 12. Velkommen til Nyheder og Sport. Ny udvikling i sagen om den sultestrejkende danske statsborger i Bahrain. Ifølge den danske ambassadør i landet er han nu blevet overført til militærhospital. De 17 formodede pirater, som har været i det danske krigsskib Absalons varetægt, er blevet sat fri på en strand i Somalia. Man har nemlig ikke kunne finde et land, som var villig til at føre en retssag imod de her pirater. Og Anders Brandt, hvordan ser det ud med vejret i dag? Det er sådan lidt gråt her langfredag. Der er et regnvejr, der er på vej ned over landet, og det kan også frem til den sydøstlige del. Kun Bornholmerne slipper i første omgang, og så til gengæld begynder at klare op fra nordvest i aften og i nat. Mest klart vejr, måske en enkelt sneby, og så også koldt i vejret de kommende par dage her hen over påsken. Der er der gode chancer for at nyde solen, men det bliver altså bidende koldt med temperaturer blot omkring 4-5 grader. Lee Westwood kom bedst fra start i årets første golfmajor, US Masters. Knap så godt gik det for de to danske deltagere, Thomas Bjørn og Anders Hansen. Mere om det i sporten lige lidt. Den danske statsborger Abdul Hadi Al-Khawaja er blevet overført til militærhospital. Det bekræfter den danske ambassadør, der er i landet. Billedet her er taget i går af Al-Khawajas advokat og viser, at Al-Khawaja er blevet meget tynd. Han vejer nu bare 51 kilo. Al-Khawaja blev overført til militærhospital, fordi hans blodtryk er for lavt. Ifølge ambassadøren, så er hans tilstand ikke så kritisk, at han er tæt på døden. Men selvfølgelig er det kritisk under alle omstændigheder, når man har sultestrejket i 58 dage. Lægerne sagde tidligere til advokaterne, som vi talte med i går, at han kan overleve måske en uge mere på den her måde. Men altså, i hvert fald er han blevet overført til et militærhospital, og det er der jo en grund til, nemlig at det sted, hvor han var, har man ikke udstyret til at behandle ham i den situation, han befinder sig i nu, hvor hans blodtryk altså er faldet markant. Al-Khawajas datter Zainab er blevet anholdt i Bahrain, efter hun stod og råbte foran fængselshospitalet, hvor hendes far ligger. Det her er optagelser, der er lagt ud på Twitter, optaget i aftes, hvor forbikørende filmer, mens Zainab står på gaden og råber efter sin far. Datteren er dansk statsborger og anholdt indtil videre indtil lørdag. Billederne her er fra december, hvor Zainab Al-Khawaja også blev ført bort af betjente for at demonstrere foran fængselshospitalet. Og ifølge kilder på Twitter er hun også gået i sultestrejke nu, efter hun er blevet anholdt. Og god formiddag, Hanna Ziadeh. Du er mellemøstekspert på Institut for Menneskerettigheder. Og hvorfor er det, at retssystemet og menneskerettighederne i Bahrain bliver udsat for så hård kritik i øjeblikket? Jamen altså, det hænger jo sammen med, at der har været jo et arabisk forår, der blev hårdt underkuet i Bahrain. Altså, det arabiske forår har ikke lagt sig ned over for golflandene, og det, der sker i Bahrain, det er jo, at regimet bruger alle midler, blandt andet fængsling af menneskerettighedsforkæmper. Al-Khawaja var en af vores samarbejdspartnere, og han er et anerkendt menneskerettighedsforkæmper. Regimet i deres forsøg på at underkue og trample over opgøret, har faktisk beskyldt dem for at være spioner for Iran, for at foretage statsundergravende virksomhed, og en lang liste af beskyldninger, som man ikke kan på nogen måde virkelig tage alvorligt fra det internationale samfund. Så, og til gengæld så er det sådan, at Khawaja har faktisk forsøgt at bruge sin egen menneskerettighedsmetoder for at protestere over for den her uretmæssige behandling, han har været udsat for. Magthaverne i Bahrain, er de fuldstændig uforstående over for den her kritik af forholdene? Jamen, det er det, fordi de tror faktisk, at de er i konflikt ikke med en befolkning, som er i opgør og som har krævet menneskerettigheder, men de tror, at det er en iransk støttet undergravende virksomhed, som blandt andet Al-Khawaja står i spidsen for. Og det er jo to virkeligheder, som overhovedet ikke kan forenes. Det, der sker selvfølgelig, det er jo, at den vestlige verden, på grund af vores invested interest, på grund af den interesse, vi har i området, på grund af den store navale base, som USA har i Bahrain, har set bort fra de hårde krænkelser af menneskerettighed, der har været foretaget i Bahrain, og som fortsat foretages af Bahrains regime. Foreløbig tak, Hanna Ziadeh. Vi taler videre, du og jeg, på News om et øjeblik for dem, der har tid, lyst og mulighed.
Det danske krigsskib Absalon har nu sat 17 formodede pirater af på en strand i Somalia. De 17 formodede pirater har siddet ombord på det danske skib siden den 27. februar, hvor Absalon standsede et piratskib. Dengang udbrød der ildkamp, og 2 af gidslerne omkom faktisk. Og når Danmark nu lader de formodede pirater gå fri, ja, så er det fordi, man simpelthen ikke har kunne finde et land, som er interesseret i at indlede en retssag imod dem, oplyser Søværnets operative kommando. Og vi har Michael Bill med fra Søværnets operative kommando nu, og I har altså været inde ved Somalia og sat dem i land. Hvad skete der? Ja, det er korrekt, at Absalon i går aftes var inde på kysten og har sat de 17 formodede pirater i land. Hvorhenne? Ja, det er på kysten et sted i Somalia. Jeg skal ikke komme nærmere ind på hvor. Har man sikret sig, at de er blevet sat i sted et land, hvor de kan overleve, og hvor der er vand, eller har man bare sat dem ind et eller andet sted? Eller, altså, prøv at komme lidt flere detaljer. De er selvfølgelig blevet sat ind under meget betryggende omstændigheder og har fået det med, der skal med, for at de kan klare sig videre. Hvordan kan det være, at I er nødt til at gå til den løsning? For det må jo ikke have været særlig optimalt, efter at I jo har håbet at kunne retsforfølge dem. Ja, altså det der er sket, det er, at vi har indsamlet en række beviser i forbindelse med, at vi tilbageholdt moderskibet, og så har danske myndigheder undersøgt muligheden for på baggrund af de beviser at få den udleveret til retsforfølgning i et af landene i regionen. Og det har nu vist sig ikke at være muligt. Betyder det så, at man holder op med at jagte pirater og tage fanger, hvis man alligevel bare bliver nødt til at sætte dem fri? Nej, det gør det ikke. På trods af, at det ikke lykkes i den her omgang at få retsforfulgt piraterne, så mener vi stadigvæk, at den indsats, som de militære styrker gør i området, den er ganske betydelig og har en god effekt. Og det kan vi faktisk se på antallet af de gidsler, der er blevet befriet det sidste stykke tid, og også på faldet i antallet af kaprede skibe, og dermed også søfolk, der bliver taget til fange som gidsler. Tak skal du have. Camilla, vi skal have gang i sporten, og vi lægger ud med topgolf. Ja, topgolf. Der er nemlig blevet spillet en masse golf i nat, og engelske Lee Westwood fører årets første major, US Masters, efter første runde. Westwood gik